Jeg har tænkt sproglig hele tiden, fordi at hvis jeg skulle have matematik, det var ikke lige mig, og jeg kan godt lide engelsk. Og så rejser jeg rigtig meget nu, og har planer om at tage et år til udlandet efter gymnasiet, så det kunne være dejligt at kunne noget sprog, for jeg vil rigtig gerne til Spanien. Og selvom det er hårdt, så er det hele værd. Det er også derfor, jeg vil også gerne ud at rejse, og jeg vil ikke kun snakke sproget. Jeg vil også ligesom kunne leve i deres kultur. Altså jeg startede med at være i første I, da jeg startede her på gym. Og det var samfundsfag engelsk. Og jeg altid gerne vil have engelsk på højt niveau, fordi jeg følte ikke, at jeg var ret god til engelsk. Så jeg ville gerne have det meget, så jeg kunne blive bedre. Det er jo internationalt sprog, og alle skal jo kunne snakke engelsk. Og jeg vil gerne ud at rejse meget, når jeg bliver ældre. Og så derfor tænkte jeg spansk. Det er helt vildt spændende. Jeg har været meget i Spanien på ferie, og så inden jeg havde haft det, så tænkte jeg, at det kunne da være meget fedt, når man så var i byen og kunne fyre en scorereplik af på spansk. Nu studerer jeg jo engelsk og spansk, og jeg har også tysk på B-niveau. Og næste år, der skal jeg have latin som valgfag, så jeg får lidt hele pakken, alle de sprog, jeg nu kan få. Lige nu har vi i gang med et Hemingway-forløb. Ja, hvor vi analyserer meget hans historie og hans genre, og det gør vi egentlig meget med. Vi læser en historie derhjemme, og så analyserer vi den på klassen. Og vores lærer er også gode til at køre et forløb med spansk, så det er sådan hele tiden noget, der er aktuelt for os, og de prøver hele tiden at lave nogle nye former, så det ikke er det samme, vi sidder og tager på hele tiden. Og vi har nogle gode lærere til det, så det kunne ikke blive meget bedre. Så vi snakkede om, vi skulle have et emne om Latinamerika, og det hænger også meget sammen med det, vi har gang i spansk. Altså, fordi vi lærer dem både om deres kultur, set fra den engelske side og fra Spanien selv. Og det gør det rigtig, rigtig spændende. Ja. Vi lavede også noget i første G med 3. G'erne, der kom ind og fortalte om, hvad de havde lavet, og hvor vores engelske lærer og spansk lærer satte sig ned, og så lavede vi en hel dag med noget hygge. Det var også rigtig godt. Det er jo vigtigt, når vi hygger sammen med klassen, at man kan lide hinanden, for så bliver man også trygge ved at sige noget. Og sådan har vi det i klassen, at når vi ikke er ret mange, og vi er i hvert fald alle sammen trygge ved at sige noget i spansk og engelsk. Ja, altså vi er jo sproglige, så man bliver nødt til at være trygge ved hinanden. Og vi har haft nogle lærere, der er gode til at lave noget sammenhold i klassen og tage på nogle ekskursioner, så vi kan lære hinanden at kende. At det ikke altid bare er skole. Måske også en gang, så nogen har kage med, og så sidder vi og spiser og snakker lidt om hverdagen. Og så slår vi over det faglige igen. Gymnasiet er heller ikke så hårdt, som man troede det var. Altså, vi får da tid til at hygge og snakke sammen, og vi ser film. Og, altså, Gymnasiet er ikke bare skole. Det er meget mere. Det er sammenhold, og det er fællesskab. Og ikke mindst en rigtig gode timer, man får ud af det. Vi var på Trapholt i Kolding, en kunstudstilling, hvor de udstillede billeder, som havde en indflydelse på mennesker. Sådan med, som vi så et billede af en dreng, der var taget et billede af lige inden han døde og druknede sådan noget mudder. Og så skulle vi så diskutere, om det var etisk korrekt eller ikke korrekt at tage sådan et billede. Ja, vi sad og lavede lidt en domstol mod hinanden, så det var en lidt sjov måde at gøre det på, og det bragte os også lidt sammen. Man sidder der i små grupper og diskuterer, få den ned med nok. Ja, diskutere mod hinanden, og så bagefter kunne man grine lidt af det. Ja, det var en rigtig god tur. Og så var der også tid til, at vi selv kunne rundt og se det, vi ville, og vores lærer igen var rigtig søde og var klar på at lave noget spisning efter, så vi var hernede på Italia i Odder, og det var super hyggeligt. Det var en god dag. Vi skal til London her lige om lidt med vores religionslærer engelsklærer. Ja, og det bliver super spændende at komme til et andet land og lære engelsk dernede, og kulturen, som vi også skal i Spanien i 3. G. Vi skal ud og lave de ting, vi gerne vil. Altså, vi får meget fritid dernede, og vi har fået at vide, at vi vil blive betragtet som voksne, så det gør det også lidt federe.